Hej venner og velkommen tilbage til en ny video. Hvis du ikke ved hvem jeg er, så halløj. Mit navn er Anne Arsen. Jeg er 20 år, og jeg bor i Thailand. Jeg er stadig i Danmark lige nu, men jeg bor i Thailand. I dag der er det tid til part 4 af sange du har glemt. Du har sikkert ikke glemt dem. Nogle af dem har du, men nok ikke alle. Fordi jeg hører mange kommentarer. Den har jeg altid glemt. Nej, men nogen har du sikkert glemt. Det tror jeg. Lad os bare se, hvad nummer 51 sang er, som du har glemt. Men jeg tog det som en mand. Vores drama er en storm i et glas med dansk vand. Du bliver rystet til gassen går af, mand. Det er ikke første gang en kæreste står af, mand. Jeg mener kvinde, men tag det som en mand. Giv den op til dig. Giv den op. Min swag, den er helt min egen. Den er alt for mig for dig, så giv den op. Sugar, giv den op. Nummer 53 sang, som det er, du har glemt. Jeg kan ikke lige huske den i mit hoved, men den hedder Kom Kom. Er det den der Kom Kom? Nej, den har vi haft. Vi har haft den der Kom Kom, lad mig rulle der. Let's hear what it is, mates. I suser gennem byen, tag min hånd og kom. Jeg har det som en lille dreng, livet det er en leg. Åbn dine øjne, prøv at se dig om. For alt hvad du har brug for, har du når du sammen med mig. Vi suser gennem byen, tag min hånd og kom. Det her det er mange makers. Fest hos mange nu. Fest hos mange nu. Det er fest nu. Fuck, det er en dårlig sang det her. Kan I høre det? Den her sang gør. Den elskede jeg, da jeg var lille. Og med min omkreds, vi hørte den hele tiden. Og så sang vi den selvfølgelig om os selv, fordi sådan nogle børn var vi. Jeg er den bedste. Det er så svært at være så god. Det er så svært at være så god. Den her, den hører jeg stadig. Okay. Du er okay. Du stjerne klar, du er en stjerne for mig. Du er okay. Jeg siger altid til min mor, jeg elsker dig til månen og tilbage. Ja, det var lige en sangtitel, det jeg fattede i den. Hør mit hjerte banker nu. Drømmen er fri. For du tager mig op til månen og tilbage. Til månen og tilbage. Til månen og tilbage. Hver dag. Du tager mig op til månen og tilbage. Chiller du også, når du flexer? Ja, det var en sangtitel, men fatter du den? Hvad fuck er det her for en sang? Hvordan kan den her sang få over 2 millioner views? Den er mega dårlig. Jeg kan ikke huske den her sang. Jeg kan ikke huske den. Jeg ved, det har noget med en panda at gøre, og så hedder den Veninder fra Niklas. Kan I huske den? Vent, lad mig lige tænke mig om. Nej, jeg kan ikke huske den. Kom så. Ja. Terningerne smelter, så nævner det i dig. Nå. Der er det der med dine veninder. Lad være med at lytte til dine veninder. Lad være med at lytte til dine veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, fordi jeg var jaloux. Nå, jeg troede det var fordi jeg var så dum. Tivoli-sangen. Kan I huske Tivoli-sangen? Jeg kan ikke huske Tivoli-sangen. Okay? Med Rune R.K. og Stanley Most. Nå, men hvad? Hvad siger du? Rundt i mit hoved. Jeg ved ikke, hvad det her. Rundt i mit hoved. Han er fuld. Fucking dårlig sang. Alting drejer rundt i mit hoved. Jeg ved, hvad jeg har i morgen. Rundt i mit hoved. Alt den alkohol er som en tur i Tivoli, når det kører rundt i mit blod. Alting drejer rundt i mit hoved. Jeg ved, hvad jeg har i morgen. Rundt i mit hoved. Det er jo bare det samme, han synger i vers og omkvæd. Hvad? Det er Kid igen. Jeg tror aldrig, jeg har hørt den før. Slinge ding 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 ding. Musik kigger, mens jeg gør mine ting. Hey, han sagde Odense.
Well, that's where I'm from. Kan I huske den her? Giv mig dine tanker, mens dine ører ser. Vi bygger broer mellem legenderne og de nye drenge på bloggen. Og du ved, jeg synes vi kommer langt. Det eneste jeg har at se. Jeg kunne godt. Så dig og din veninde. Og din veninde. Jeg kunne godt. Også veninden kunne godt. En af den udstop. Jeg kunne godt. Den her sang. Fuck, den sang jeg meget. Skal vi se, om jeg kan huske den? For vi er Danmarks største gildspræsidenter. Du burde holde din dag med i længere. For vi er Danmarks største gildspræsidenter. Du burde holde din dag med i længere. For vi er Danmarks største gildspræsidenter. Ej, guys, kan I huske Emilio? I remember. Ej, er han egentlig stadig noget? Hvad laver han nu? De kender mig som Emilio. Jeg er ligeglad med alt det lir. Jeg vil bare have en pige, der forstår sin værdier. Jeg er heldig, at jeg mødte dig her. Chica, så sex. Oh my god. Det her, det var min yndlingssang. Jeg sværger. Men lige før jeg siger den, kan du så ikke lige tage den stiletter af? Jeg elsker den sang. Tag de stiletter af. Lad din kjole droppe, sæt dit hår op. Festen er slut, så fjern din makeup. For du er det smukkeste sind. Så kom her under min dyn. Under min dyn. Under min dyn. Under min dyn, yeah. Det var den sidste sang, jeg havde for you guys today. Jeg håber, I kunne lide den her video. Og at hvis du har lyst til at blive reminded på flere gamle sange, så tjek dem ud. Jeg håber, at vi ses næste gang. Ha' det fantastisk. Lov mig det. Smil. Så smiler verden tilbage. Vær positiv. Ha' god energi. Og ha' det fantastisk.